Venstre er et liberalt parti, og her er Venstres retspolitik. Dette er Venstres kernevælger. Venstres kernevælger er en mand omkring de 50 år. Han har en middelhøj indkomst. Her er en politimand. Dem kan Venstre rigtig godt lide, og dem vil de rigtig gerne have flere af generelt, især i gadebilledet. Her er en 12-årig dreng. Som det er nu, er han under den kriminelle lavalder, men den vil Venstre sænke til 12 år. Hvis det stod til Venstre, skulle langtidskriminelle have hårde straffe. Dette er en typisk dansk gade. Her er der allerede overvågningskameraer, men hvis det stod til Venstre, skulle der være flere af dem. På spørgsmålet om cannabis er Venstre og Venstres Ungdom uenige. Venstre er imod, mens Venstre Ungdom er for. Hvis man ser på en værdipolitisk akse i forhold til retspolitikken, ligger Venstre omkring midten, dog en smule til højre. Generelt går Venstre ind for hårdere straffe og mere overvågning, så længe det ikke går ud over den personlige frihed.